Så er knipsekongen tilbage. Først og fremmest, Henrik, så tusind tak for de prøver, du har lavet, og den hurtige leveringstid og sådan noget. Jeg synes det er fedt at have dig med i processen, og at jeg synes, det er nogle rigtig gode bud, du kommer med. Vi har jo de her 3 slags balsamico salt varianter med tomat, rød peber, chili. Så har vi trøffel parmesanen og sour cream 2.0. Og det her, det er fordi, at vi spiste stort set de sidste prøver, vi lige havde lavet i går, men så har vi bare lige en reference, der er stort set støvsuget. Men vi tager dem bare lige en af gangen, så kan jeg jo knæppe dem ind en efter en. Så er vi så i balsamico og havsalt-kategorien her, hvor vi har den med chili, rød peber og så tomat. Og for at gøre det kort, så er det tomaten, der ligesom er vinderen. Chilien er egentlig god i sig selv, men det bliver lidt noget andet. Det er bare lige den korte version. Så meget fræk ud. Den er ikke på nogen måde dårlig. Men den bliver så også lidt stærkere på en anden måde, og dermed den sådan ligesom bliver lidt noget andet. Kunne godt finde på at lave den en dag, men til det her formål, så er den nok lige ude på den. Rød peber kan man stort set ikke smage. Chippen bliver noget rødere og sådan noget. Det i sig selv kan måske godt have en appeal eller det modsatte for nogen. Men den giver ikke rigtig noget, så derfor er det måske bedre bare helt lade være. Og så til sidst tomaten. Den giver en sådan lidt mere lysere farve, som sådan lige sammenligner. Så det behøver man ligesom ikke forholde sig til. Det ser egentlig meget lækkert ud. Og så smager den rent faktisk af sådan tomat, synes dem, der har prøvet den, inklusive mig selv. Så den er rigtig god, og faktisk vil jeg sige, jeg lyder slet ikke excited nok. Den er mega god, den her. Jeg synes sådan, den er 95% hjemme, og altså, hvis jeg fik at vide, at det skal du får ikke lov at lave mere, så kunne jeg sikkert godt leve med den her. Jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Rigtig fed, sådan god skarpe syre fra eddike der, som den balsamico eddike, den har den der interessante kant i forhold til den vi testede. Og så synes jeg, at tomaten, den bare lige giver den lidt den der x-faktor. At den så måske ligner lidt nogle andre, jamen det er jo så mit problem, hvis det er det, jeg synes, det smager godt. Men den er selvfølgelig ikke helt ens med alt muligt andet, synes jeg. Det eneste, som jeg vil prøve at justere på den her, hvis det var, at vi alligevel skal justere på nogle af de andre, og så kunne jeg godt tænke mig at prøve den bare lige, hvor saltbalancen bliver hævet lidt. For jeg synes, syren er god, men måske når vi lige tilføjer krydderiet med det samme på chipsene, at så er den lidt sådan stærkere i eddiken, end når de så har ligget i nogle dage. Jeg ved ikke, om det ligesom snyder lidt over tid, eddiken der, men om der bare lige skulle skrues lidt op for salten deri, til han bund til syren, der måske ligger sådan lidt mere på toppen. Det er min måde at fortolke det på. Det var måske den eneste note, jeg havde til tomaten. Jeg ved ikke, om du tænker, at det er helt håbløst at prøve sig med det, men det synes jeg i hvert fald. Og alternativt, så skulle det være, hvis der fandtes et eller andet, der hed netop sådan grøn tomat, eller et eller andet, som man kunne have almindelig tomat og grøn tomat, og så smagte det sådan lidt, bare lige lidt edgy på en eller anden måde, men jeg ved ikke, om det findes. Men ellers så er det måske bare sådan salten, jeg vil skrue lidt på her, som sidste forsøg, men altså, den er stort set hjemme. Jeg synes, den er rigtig, rigtig god, den her. Mange tak for den. Så knipser vi lige videre over til trøffel parmesanen med peber her. Og ja, har ikke så meget at kigge på, det er mange rester der tilbage. Men jeg synes, at den er blevet så meget bedre, og balancen der med trøffel og ost er rigtig god. Og vi har også selvfølgelig smagt krydderierne sådan med fingeren, for man ligesom virkelig kan smage forskellene. Og der var den første langt mere ostet, føler vi, og den er rigtig, rigtig spændende nu. Peberet der, det giver en sindssygt fed effekt, og det ligner sådan, at man tror helt sikkert, at det er trøffel. Og så giver det, altså der er jo ikke så meget på, så man kan knap nok smage det. Man kan godt smage det, når man ligesom døber fingrene i krydderiet, men på chipsene, så kan du godt få chips uden peber også. Så den er sådan rimelig faint, men den giver et eller andet godt, føler jeg. Den er helt sindssyg. Jeg kunne måske godt tænke mig, at der var endnu mere sådan peber i, bare for det visuelle, hvis det ikke ødelægger smagen. Det kan også være, at peberen, hvis man eventuelt kan smage den lidt, at den sådan lige toner basen af ost lidt yderligere ned. Men, så det er egentlig mere at få noget visuelt. Jeg ved ikke, om der findes en eller anden sort, man kunne drysse på, som ikke smager noget. Men ellers så måske lidt mere peber, så tror jeg, at den er faktisk hjemme. Den er helt sindssygt god, den her. Well done. Så knipser vi lige over til sour cream. Og sour creamen her, den er, ja, jeg kan lige så godt bare sige det. Jeg tror, jeg er blevet uvenner med den. Og jeg tror, vi skal scrap det her udgangspunkt og sådan lidt starte forfra. Og det håber jeg ikke, du tager med sænket pande.
fordi at den har jo egentlig, den er jo god nok, det er ikke det. Jeg synes bare, den skiller sig ud i forhold til sådan salten, som jeg allerede har, og så de 2 andre, vi lige har kigget på, med balsamicoen og med trøffelen. Jeg føler, at den her, den mangler noget sådan sourness. Den er meget sådan løjet, og måske er der så resultatet, at jeg har valgt at have så meget persille deri, at den måske bliver sådan, ja, sådan den der lidt sådan tørre fornemmelse. Så jeg tror egentlig, i stedet for at justere yderligere på den her, så vi skal lidt sådan scrap og starte forfra, og hvis ikke, at det selvfølgelig der er nogle forhindringer i det, og hvis ikke jeg ligesom beder om for meget, det håber jeg selvfølgelig ikke, ellers så ser det bare til. De tanker, jeg så har gjort mig om en ny sour cream and onion, der kunne det sikkert være en idé, hvis jeg gav dig en reference fra en chip og siger, at Kims, de grønne sour cream and onion, de originale der, de er rigtig gode. Men vi skal også have noget, der sådan måske er lidt specielt, eller stikker lidt ud, uden at det går væk fra en sour cream and onion. Og det, jeg har tænkt på, det er lidt sådan 2 eller 3 versioner. Men version 1, lad os kalde det den her over. Version 1, der tænker jeg, at det kunne være en sådan sour cream and sweet onions. Og så kunne det jo så netop være med de her sweet onions, men hvis det er dem, der eventuelt gør, at det smager lidt anderledes, så kan vi bruge lidt sweet onions, og så almindelig løg, måske droppe skalotteløgene, og så eventuelt tilføje sådan lidt sukker eller dextrose eller et eller andet, lidt ligesom vi har gjort med exotic salt, for at give den et eller andet sådan twist, og det måske for at fremhæve den der sweet onions delen, selvom der så måske kun er lidt sweet onions i, men så er der noget sugar og almindelig onion. Og så lave en, der sådan er godt med sour. Jeg ved ikke, hvor souren kommer fra i en sour cream and onion chips, om det er faktisk en mælkepulver, eller om det er sour i sig selv, eller om det faktisk overhovedet ikke er sour. Men om man så kunne lave en version, hvor man tilføjer eller der er sour for at gøre den sour, uden at sådan, jamen det duer nok ikke med lime. Men jeg tænker en sour cream and sweet onions, som er sådan et udgangspunkt i det, og man kunne lave et eller andet sådan spændende forsøg på det. Og så ikke så vigtigt med de mange grønne stænk. Vi tager bare, at de skal smage af det, de behøver ikke se ud af det. Det var med så fuldt overlæg, vi gjorde det i første omgang. Og så no harm done. Så version 1, sour cream and sweet onions i et eller andet format, og kan genstarte med en ny base. Og så det andet forsøg, jamen det var egentlig, jeg var godt tænke mig at se, hvis du skulle lave en sour cream and onion til dig selv, eller hvis du ikke skulle høre på mine noter, og du bare selv ville trylle en op fra bunden, der vil passe godt ind med de 2 andre smagsvarianter, vi har lavet. Så kan jeg selvfølgelig godt høre dit bud, men det kræver også, at that excites you. Jeg ved ikke, om der er et eller andet, man kan putte i. Hvad end man putter i? Der var Coke i cola engang. Hvad kan vi putte i chipsene her? Men nej, jeg kan sgu godt se dit bud på den. Og så i virkeligheden, jeg måske prøve med 2 udgangspunkter. Det mit forslag med noget sweet, sour and sweet. Og så hvad end du havde lyst til. Men jeg vil heller ikke bede om for meget. Det var sour cream. Jamen, all together, Henrik, så vil jeg gerne sige tusind tak for din seneste prøve her. Det er skide godt. Jeg føler, vi er i 95% hjemme med trøffelen og parmen, og så skal vi lige kigge på sour cream igen. Men altså, der er måske også en verden, hvor jeg lancerer dem her først sammen med salten, og så kan sour cream være en efternøler, hvis that's the case. Men ja, tusind tak, Henrik, og så glæder jeg mig til at høre dine noter, og så kan du give feedback på den her video, hvis du synes, det er træls ikke at have det i noteform, min feedback, så skal jeg selvfølgelig gerne lave det til dig også. Hej hej.